Okay, så nu er vi altså i gang med vores første, det er så en Europa-premiere på at spænde noget tråd, som er, jeg vil tro, det er 15 mikrometer tykt, og der er cirka 5 millioner rør, hvis man klipper tråden over. Her kan vi se, hvordan tråden den begynder at tviste og kraftigt der. Vi er lidt i tvivl om, den måske er på vej til at sprænge, men det må vi finde ud af. Vi har vores sikkerhedsforanstaltninger klar i form af den her lille fyr. Okay Rob, så du kan godt starte feedet nu. Giv den noget gas. Så kører spænderiet. Oh, look at that, Robert. Look at that triangle down there. Wow, it's quite a narrow triangle. And it's still holding on. Look at that. Still holding on. Looking good. Yeah, it's pulling and pulling.